Ugens store nyhed inden for tracking, det er, at Google ikke længere vil blokere tredjeparts cookies. I stedet for, så vil de pushe et nyt initiativ, de er frontløber på, og det hedder Privacy Sandbox. Og i stedet for, at brugernes data de skal leve i cookies, så skal de gemmes i den her Privacy Sandbox. Du skal forestille dig en låst kasse, hvor i brugernes data lever. Og de eneste, der har adgang til de data, det er brugeren selv og så deres browser. Altså ikke annoncører og tracking-platforme. Og så alligevel, fordi det er det, Google lever af. Så Google vil gøre det muligt for annoncører og tracking-platforme at få adgang til dine data, men kun den data, du siger ja til. For Google vil give dig fuldstændig granulær kontrol over, hvilke data vil du lade dig spore på, og hvor og til hvilke formål. De viser et eksempel i nogle af deres videoer, hvor du har et rejsesite, hvor du kan lade dig tracke på en måde, og en webshop, hvor du kan lade dig tracke på en anden måde, og så kan du på andre platforme helt lade være med at afgive dine personlige data. Det er meget det handler om. Fordi Google vil gerne undgå, at annoncørerne kan bruge den her data til at pege direkte tilbage på dig. Så på den måde vil de beskytte brugeren rigtig meget, men samtidig give annoncørerne mulighed for stadig at annoncere. Og det er en fuldstændig anderledes måde, end vi er vant til at track på i dag, og det tyder på, at Google pusher os i en retning af cookie-less tracking, altså tracking uden cookies. Så set fra min stol kommer vi inden for en eller anden årrække til at tracke rent teknisk meget, meget anderledes, end vi er vant til, hvis man vil bruge brugerdata, hvilket er oplagt.